Tempo vá. Marcelo, dou-me o menos de cara. Come no pé, diz o que agora? Hey, trem! Mas behalte a pele para ela, se quer que saiba um gol. Come no. Come no. Vila, grip! Oops. Hi, bitchy. Hvad læser du? Hold kæft, hvor de har tegnet grimme. Den kunne min fucking lille søster have tegnet bedre. Jeg vil grimme. Ej, nu er det fandme for meget. Bare sjov. Hvad i alverden er det her, Betty? Ikke noget. Hej Betty. Jeg vidste ikke, du tegnede. Hvad ved du? Den er jo vildt flot. Synes du? Ja. Er det, du har brugt den der blok til? Nej. Hvor skal du hen? Ingen steder. Ej, hvis de gør det, Bettys mor fed som en flodhest, og af samme grund ikke kan komme på arbejde, da hun ikke kan få røven ud af sengen. Hun kalder sig selv for førtidspensionist. Det er sgu da klart, at man kan få sådan en retarderet kælling af en unge. Ja, jeg forstår også godt, at kællingens far skød sig selv. Hvor ved du egentlig alt det fra, Frode? Jamen, det har jeg bare hørt. Så kunne man ikke klare med, hva'? Ja. Ej, jeg vidste ikke, hvad en film er, eller? Ja. I piger? Ved I, hvor Betty er? Betty? Nej, hvorfor? Bare fordi. Hvor skulle vi vide det fra? Nej. Det ved jeg ikke. Nej, fordi vi ved også, hvor Betty er. Hej Betty. Jeg vil bare lige snakke med dig. Nå? Altså, jeg fandt jo den der seddel i din taske med navnene på. Hvis de ved alverden var det. Ikke noget. Ej, kom nu. Fortæl nu. Hvad handler det hele om? Jeg har jo sagt, det ikke er noget. Det er det noget. Det er jo lige meget. Hvad i alverden? Har du en pistol, Betty? Har du virkelig tænkt dig at dræbe drengene med den der? Sig mig, er du fucking sindssyg? Giv mig pistolen, Betty.
og så fuck hovedet. Dig! Jeg er så træt af dig. Du har ødelagt mit liv. Går du med softcom, hva' Betty? Som en cyber. En skyld, du tør at bruge den. Du gør det ikke, Betty. Du må ikke gøre det. Så skyld, hvis du tør. Du gør det ikke. See?